Hej og velkommen til Bærebar.coms videoarkiv. Vi skal i dag se på vores smart kamera. Det er et kamera med motion detect, en lidt speciel motion detect. Normal motion detect på kamera gør, at kameraet starter med at enten tage billeder eller lave en videooptagelse i det øjeblik, da kameraet registrerer en bevægelse i lokalet. Det gør det her kamera selvfølgelig også, men kameraet gør det, at det samtidig følger efter den bevægelse, der nu engang måtte være sket i lokalet. Og det gør jo så, at hvis du har kamera til at sidde for eksempel i stuen i dit hus, og en tyv enten bryder ind igennem et vindue eller en dør, jamen så starter kameraet med at optage og følge tyven derhen, hvor han nogle gange går, i stedet for et ordinært kamera, som bare optager det sted, hvor man nogle gange har sagt, at kameraet skal optage. Det her kamera, det følger efter personen, og man kan koble de her kameraer sammen, sådan at hvis nu for eksempel du har 4 rum, du vil overvåge, jamen når så at den her tyv, som kameraet er begyndt at optage ind i stuen, jamen hvis så tyven bevæger sig ud af stuen og ind i et andet rum, hvor der sidder et kamera, jamen når kameraet, som så tyven før, lige pludselig ikke kan se tyven mere, så kigger den på de andre kameraer for at se, sker der noget bevægelse her. Hovsa, nu er tyven lige pludselig inde i soveværelset, så overtager det kamera, der sidder derinde. Det er en ret smart finesse. Det kamera, det drejer sig om, det er sådan et som det her. Nu har jeg lige sat strøm til det, så er det lidt lettere for mig at demonstrere, og I kan se kameraet, det står her og kører. Det er fordi, jeg har installeret kameraet. Og grunden til, at det står og kører rundt, det er fordi, det forsøger på at følge mig, fordi jeg sidder og bevæger mig en lille smule. Jeg vil lige hurtigt vise, hvordan man installerer applikationen til kamera, hvordan vi får det hele sat i gang. Det er meget hurtigt, og det kan gøres på nogle ganske få minutter. Vi skal downloade en applikation, og den applikation den findes både til Android og til iOS, så det er sådan set lige meget, hvilken telefon du sidder med, så kan du få det her til at virke. Samtidig så virker kamera via en Wi-Fi-forbindelse, så du skal have et Wi-Fi-netværk derhjemme. Det har de fleste i dag. Og det gør så også, at det eneste, der skal monteres på kamera, det er strøm. Kabler og strømforsyning, det følger med til kameraet. Jeg viser lige, hvordan vi installerer den her applikation, og jeg forsvinder lige, mens jeg viser det. Vi skal have hentet vores applikation til vores mobiltelefon, og jeg sidder med en iPhone 10 her, og har hentet den her på. Den hedder YCC 365 Plus, som vi kan se. Og nu går jeg lige hen, og så klikker jeg på den. Så kommer jeg hen til vores login-skærm. På nuværende tidspunkt, så har du temmelig sikkert ikke et login. Du skal først lige have oprettet en konto, og det får vi meget let gjort ved at trykke på Sign Up. Den ligger lige herovre i venstre side, ovenover login-knappen. Når du trykker på den, jamen så kan vi indtaste den mailadresse, som vi gerne vil bruge, og så trykker vi på næste. Og når du trykker på næste, så får du mulighed for at indtaste det password, du gerne vil bruge. Det skal du indtaste 2 gange, så vi er sikre på, at det er korrekt. Så bliver der herefter sendt en mail til dig, og der i den mail der er et aktiveringslink, som du lige skal klikke på. Og når du har gjort det, så er du klar til at bruge din konto. Nu går jeg lige tilbage igen her. Og her har jeg så min skærm, og nu skal jeg sådan set bare lige have logget ind på kontoen. Og så siger vi log ind. Så kommer jeg ind på den her, og der kommer lige nogle forskellige ting, der fortæller mig, hvad jeg skal gøre for at bruge applikationen. Dem skynder jeg bare lige at skrive godt til, fordi dem kender jeg nu, og det gør I også hurtigt. Det er bare, hvordan man tilføjer et nyt kamera. For at tilføje et nyt kamera, så skal jeg trykke på plusset heroppe. Og så var lige et øjeblik, så spørger den mig, om jeg vil installere et intelligent kamera. Og det vil jeg gerne gøre, så jeg trykker på den øverste, hvor der står intelligent kamera. Og så har jeg 3 muligheder for at installere, og der bruger jeg den øverste, der hvor der står device adding by scanning the code. Og når jeg bruger den, så får jeg lige om lidt en besked igen. Og der kommer lige lidt information om, hvad du skal gøre for at være klar. Du skal sørge for, at dit kamera det er sluttet til strøm. Og så skal du sørge for, at der er gået minimum 30 sekunder. Det er fordi kameraet det skal lige være klar. Og når du har gjort de ting, jamen, så kan du ned i bunden, dernede hvor der står Connect to the Network. Den kan du ikke trykke på endnu, men lige ovenover der er en rund bolle, og den vinger du lige af ved at trykke på den. Og så kan du sige Connect to the Network. Når jeg gør det,
så spørger den mig om mit Wi-Fi-netværk, og den vil selvfølgelig spørge om dit Wi-Fi-netværk derhjemme. Og jeg har et her, der hedder Comros, som er vores test Wi-Fi. Så nu går jeg lige ind på den, og så taster jeg det password ind, vi bruger derpå. Og siger næste. Så får jeg en QR-kode frem. Hvis du taster forkert password til dit Wi-Fi, så får du ingen QR-kode frem. Den QR-kode, jeg har fået frem nu, den sætter jeg op 10-20 cm fra kameraets linse, og så siger kameraet lige bip bip. Og når det har gjort det, så trykker du på den blå knap dernede, hvor det står, at du har hørt bippet. Når du har gjort det, så er du klar. Vi har nu fået installeret vores kamera på telefonen, og lige i øjeblikket, så får jeg et billede frem, hvor der ikke sker ret meget på. Jeg gør lige det, jeg klikker på billedet heroppe, fordi så åbner den, så kommer der lige med nogle advarsler igen. Dem siger du bare godt til. Nu er der et billede af mig, hvor jeg sidder og snakker. Nu har jeg lige taget lyden af på telefonen, for ellers så kommer der noget grimt ekko. Det jeg kan gøre nu prøver vi lige. Jeg har nede i bunden, der har jeg mit hjul, hvor jeg kan køre op og ned. Nu tager jeg lige og kører lidt op her, så man kan se mig. Grunden til, at det står og bevæger sig en lille smule til højre og venstre, det er fordi kameraet det forsøger på at stå og se mig. Hvis jeg nu prøver at flytte mig på min stol herover, så følger kameraet efter mig. Sådan der. Nu har det mig inde i fokus her. Og det gør jeg så, hvis jeg nu prøver at rejse mig op, og så kan jeg prøve at gå en lille smule. Når jeg begynder at gå, så følger kameraet efter mig, og det er jo det, der er det smart ved det her kamera. Det har mig hele tiden i fokus. Og nu kan jeg så ikke komme længere, fordi så render jeg ind i vinduet. Det er den måde, som kamera det tracker på. Det er ret smart. Vi har nu fået installeret vores applikation på vores mobiltelefon og fået lavet den første bitte videoovervågning derpå, og det er simpelt, og det er meget hurtigt at få det her installeret. Lige her til allersidst vil jeg lige fortælle lidt om det her kamera her. Der er oppe i toppen af, der er en bitte slids, og det er til et SD-kort. Du kan sætte SD-kort i kameraet. Du kan selvfølgelig gøre det, at når kameraet det installerer, det er for eksempel i dit hjem, for eksempel inde i stuen, jamen så kan du sidde på din arbejdsplads, eller hvor du nu er henne med din mobiltelefon og følge med i, hvad der sker derhjemme. Hvis nu, at du ikke lige sidder og følger med i hvad der sker derhjemme, jamen så når der sker en detektering af en bevægelse i hjemmet, jamen så vil kameraet, som vi lige har været inde på, begynde at optage og følge den bevægelse, som der nogle gange er. Hvis du har sat et SD-kort i kamera, så optager den det hele på SD-kortet. Og det er sådan set smart nok i sig selv, fordi så kan du altid gå tilbage og så se, hvad der er blevet optaget. Det er normalt, det kan de fleste kameraer i dag. Det her kamera, det kan så en bitte anden smart finesse, og det er noget, du tilkøber. Du får 14 dage gratis. Det er en iCloud service, og det betyder sådan set, at det hele det foregår via den applikation, vi lige har installeret. Og det betyder sådan set bare, at når der optages videooptagelser på kamera, så bliver de lagt online på en server. Og det er jo smart, fordi hvis nu en tyv kommer ind i dit hus og begynder at gå og rode i din ejendel, og lige pludselig opdager, der er altså et kamera her, der optager mig, det må jeg da heller lige skynde mig at stjæle, så de ikke kan finde ud af, at det er mig, der har været herinde. Det hjælper bare ingenting, fordi der er optag på det tidspunkt, og de optagelser, de er sendt til den her server. Og der kan du så selvfølgelig gå ind efterfølgende og så se, hvem er der har været inde i dit hjem, og hvad er der er sket. Det var alt, hvad jeg vil have at sige her fra bærbar.com. Spørgsmål, så er du velkommen til at skrive til os. Det er på support@notebook.dk. Tak fordi du så med her, og fortsat god dag.